Inden den her video starter, så skal jeg lige huske at nævne, at den er i samarbejde med Lounge Underwear. Jeg har modtaget en masse lækre items. Og i den forbindelse er der simpelthen også en rabatkode, som jeg vil nævne senere i videoen. Og ellers så må I bare nyde min video fra Malaga og Sevilla indtil. Følg med i videoen. Klokken er lige nu 4 om morgenen, og vi er afsted. Så går turen til Sevilla. Sevilla og Malaga. Får lige sådan en lille fadøl og en mimose her klokken 6 om morgenen. Skide godt. Vi er ankommet til Sevilla, og vi har lige fået den her lejebil, vi har lejet. Og nu skal vi egentlig bare køre til Malaga, som tager 2,5 timer. Og så skal vi være der de første par dage, og så skal vi tilbage til Sevilla. Så. Ej, lad være. Jeg skal have det der. Prøv at lukke til den. Nej, prøv lige at smage på den. Udekoldt. Vi er endda på vores nummer 1 afdeling. Jeg får en pina colada. Jeg får en gin & tonic. Det hygger mig. Så jeg hopper lige ind i videoen her. Den her video jo er i samarbejde med Lounge Underwear, og jeg har derfor en masse lækre ting, jeg gerne vil vise jer. Men inden vi begynder, så vil jeg lige fortælle, at jeg har en rabatkode til jer på 10%, som gælder hele Lounge Underwears hjemmeside, og koden er OLIVIAJ10 med store bogstaver hele vejen igennem. Jeg vil egentlig bare komme i gang med det her haul. Og det første, jeg viste, det er faktisk det, jeg sidder i lige nu. Det er et af deres apparel sets. Og det er simpelthen så behageligt. Altså jeg har gået rundt i det hele dagen, fordi at det er så behageligt at have på. Det består altså bare af den her top i den her, det her beige materiale. Og jeg har begge items i small, er jeg ret sikker på. Det er mega elastisk og mega blødt at have på. Og så har jeg de her shorts til, sådan nogle biker shorts. De er altså også bare skide gode her til sommer, nu når det er så varmt. Så det er så mega lækkert at have sådan et her sæt på, og så lige smide en t-shirt ud over, eller en jakke, eller en skjorte. Hvis man skal ud og gå en powerwalk, ud og hike i sin sommerferie, et eller andet, så er det så mega lækkert at have sådan et. Ja, bare sådan her ud og sidder bare. Det kommer jeg virkelig til at bruge meget, ved jeg allerede nu. Men jeg har altså modtaget den her fine æske, hvor at der gemmer sig alle de items, jeg har bestilt. Og det første, jeg faktisk vil vise jer, det er tre flotte bikinier, fordi at Lounge Underwear, de har altså også bikinier inde på deres hjemmeside. Men den her omgang, der har jeg altså valgt to bikinisæt, som er lidt mere standarde, fordi det har jeg ikke så meget af. De har altså også de her lidt mere basic bikinisæt, hvor der alligevel er de her detaljer på. Også på underdelen har den de her små, hvor der står Lounge Underwear. Det er mega pænt, det her bikinisæt, og det sidder altså bare lige som det skal. Jeg har altså også fået det i den her hvide farve. Så hvis man er til det her lidt mere standard bikinier, så har de altså også dem, hvor de sidder mega pænt pasform. Så har jeg fået en grøn bikini, som også bare er mega cute i den her sådan et kaki grønne farve. Og så har den sådan nogle små detaljer, altså med de her ringe. Bagpå har den simpelthen også det her rynkede nede på numsen, som også bare er pæn. Og overdelen der til er også meget enkel og elegant, vil jeg kalde den, fordi altså der sker ikke så meget, men den er meget fin i det, og har også de her små detaljer, hvor der står Lounge. Og bagpå har den en meget fin lukning, meget simpel. Det er altså bare nogle mega gode bikinier her til sommeren. Jeg har modtaget så meget pænt undertøj. Og det første jeg vil vise jer, det er det her mega cute sæt, som ikke har nogen bøjle i sig, men er sådan bralette, hvad kalder man sådan noget før. Så har den her mega cute
print med de her små gule blomster på, og den her fine blonde i siden. Underdelen til er også bare mega cute og fint, har samme mønster. Så den næste sæt, jeg har modtaget, er det her så fine blonde sæt i den her hvide farve med sådan nogle her lyserøde blomster og nogle grønne blade. Altså, det er så cute. Og underdelen, der er til her, det er simpelthen så fint. Deres detaljer er bare så gennemførte, og så er det simpelthen ikke så meget til de der farver. Så har de altså også nogle helt standarde hvide undertøjssæt, men hvor der stadigvæk er de her fine broderinger. Så det er mega fint, synes jeg. Og prøv lige at overveje, hvis man er på ferie, og man lige har solet hele dagen, får sådan en bad og creme på kroppen, og så sådan et her lækkert undertøjssæt på. Så hvis I skal på ferie snart, eller sommeraften i Danmark, og mangler noget nyt undertøj, så er det altså også bare en kæmpe anbefaling. Så har jeg altså også modtaget det her sæt, og det er sådan en her BH uden bøjle, men lidt mere sådan, hvad skal man kalde det, lidt mere elastisk også. Og dækker lidt mere, hvilket, altså jeg ville nok også kunne bruge den her som, også som en top for eksempel, indenunder en skjorte også. Og så har den også bare en mega pæn ryg. Og så kommer de her fine trusser med, som også har det her lidt mere sådan dækkende model. Den næste sæt, jeg vil vise jer, det er altså det her mega cute lyserøde sæt. Altså sådan, jeg har det her sæt i grøn også, og helt vild med det, fordi at modellen er meget let i det, hvis man kan sige det. Og så er det her mega nuttet print på med de her små blomster. Prøv lige over, hvor cute. Jeg elsker sådan noget. Jeg ved ikke, det giver mig lidt Barbie vibes der, fordi den her mega pæn lysrød farve. Så er der underdelen til også mega cute. Og så kommer der faktisk også sådan en her lille sådan underdel, man kan tage ud over. Det er sådan en lille shorts-agtig. Altså det gør det bare lidt mere cute sættet. Nu vil jeg lige vise jer det sidste, som jeg har modtaget, og det er altså de her fine shorts. Det er sådan et nattøjsæt. Det er sådan nogle shorts i satin, så det er mega lette at have på. Og er ikke noget, der sådan er varmt og ubehageligt. Det er bare let og dejligt, som det skal være. Jeg har taget dem her i en small. Og så den her mega lækre satin skørte til os. Og så lige ud over en af de her pæne undertøjssæt, ikke? Kan man ikke gå helt galt i byen med. Jeg kan lige prøve de her shorts ud over de andre shorts, jeg har på. For I kan fornemme dem lidt. Så det er sådan. Så det var alt for det her lounge underwear haul for den her gang. Jeg håber, I kunne lide de items, jeg har vist jer. Og hvis I kunne lide nogle items, så vil alle navnene på delene stå nede i beskrivelsen. Og så skal I huske, at jeg jo har den her rabatkode på 10%, som hedder OliviaJ10 med store bogstaver. Ellers så må I bare se videre i min video her fra Malaga og Sevilla. Og jeg håber, I kan lide den, og jeg så ses vi ellers bare snart igen. Følg med. God morgen derude. I dag er det altså onsdag. Det er næste dag. Jeg filmede sådan en lille smule i går, men ikke rigtig noget i dag. Jeg har tænkt mig at vise det Airbnb, vi bor på. Det er så lækkert og sådan noget. Og vi har lige været ude at handle ind til her til morgenmad. Klokken er nok sådan 10:30, tror jeg. 11. Men vi ved ikke helt, hvad vi skal i dag, fordi det er ret overskyet vejr, desværre. Jeg har bare lige taget sådan en lille nødhjul på og en her skørte noget. Så har vi lige stået og lavet mad herude i køkkenet. De er stadig i gang. Emil sidder herude, venter på at få lov til at spise en lækker sandwich. Så røvtørt ud af hjemme her. Jeg har lavet sådan en her med spejepølse, avocado, alt muligt lækkert. Det ligner sådan en sunset snackbøl. Vi bor altså virkelig hyggeligt her. Det er sådan Airbnb, det er mega pænt overalt. Altså sådan en, ej. Wow. Her er vores bil dernede, vi har lavet. Og så kan man også gå op derover. Så kommer man op til poolen, og der er sådan en lille grill derovre. Så går man ind. Så kommer man til køkkenet, og så er der altså bare et badeværelse her. Og så er der et værelse herinde, som ikke bliver brugt lige nu, men det bliver kommet i brug i aften. Og så er der Maja Mils værelse herinde. Ja, det ruder sådan lidt. Så kan man se lige ud til poolen, som er... Så har vi køkkenet her. Og så har vi sådan en lille stue, spisestue. Noget. Og så ellers kan man gå ud her til poolen, hvor man kan sidde herovre i sådan en lille hyggekrog. Har vi helt egen pool, og så ligger vi her og soler om dagen. Der gør nok ret overskyet af. Så nu vil vi altså bare lige sætte os ud og spise morgenmad, og så finde ud af, hvad der ellers skal ske resten af dagen. Og der er sådan en etage nederne med den. Den gider ikke lige vise nu. Det ser jeg senere. Nu skal vi sidde og lægge noget makeup. Det kan man lige så godt, når det er helt overskyet vejr, jo, så super dejligt. Lige sat sådan en lille spejl op. Så fik man lidt makeup på. Og nu tror jeg, vi kører. Tager bilen og kører et sted hen. Jeg skal lige have noget andet.
tøj på, og så kunne vi se, hvad der sker. Så blev det svært ikke nogen badeferie alligevel, det her. Jo. Jeg tror, at det her det bliver mit outfit i dag, nu når det er sådan lidt skyet. Så jeg tager nogle lange hørbukser på, de er fra Naked, og så har den her cute top på fra DNTK, som jeg lige har købt. Den er ret nuttet, og så den sådan der binde noget på bagsiden. Jeg valgte lige at skifte til shorts, for jeg tænkte, så kan det være, at man får lidt farve på benene. Og så smider jeg lige en blæs ud over, hvis nu det bliver koldt, så kan jeg lige tage den af. Og så kan jeg tage den på senere, hvis jeg ved ikke, hvor lang tid vi skal ud, nemlig. Så let's go! Nå, nu har vi sat os ned i bilen, eller jeg har lige sat mig ned i bilen. Mit står derude, jeg ved ikke, hvad nævner. Men jeg tror, vi kører til Marbella, eller... Vi skal langt. Hvor kan vi hen? Mijas! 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 Jeg sgu da ikke. Vi er kommet bag en hæftvogn, så det går lidt langsomt. Vi er kommet til Mijas, tror jeg det hedder, og det er ret grineren. Der er sådan en masse æsler parkeret hele vejen hen i sådan nogle vogne. Så det er sjovt ud. Kan I se, så er der alle mulige æsler hele vejen hen. Ikke nuttet, og så er der en masse hestevogne. Ej, hvor er det faktisk pænt her. Skal vi finde Gralligan? Gralligan? Den her. Hvad er det? Gralligan? Ja. Skraldespand? Skraldespand? Ej, små æsler. Ej. Ej, små æsler. Ej. Er du ked af det? Øv, bøv. Det er synd for dem. Tror du godt, jeg må nuse den? Ja, de nuser dem derovre. Åh, oh, jævlen. Yeah. Du. Hej. Hej, hej. Ej, hvor pænt. Nej. Åh, personen holder igen. De holder. Nu bliver han hissig. Nu skal vi så op i hestevogn, og så skal vi rundt og se byen. Fucking cute. Så let's go. Så er vi sgu med hestevogn. Det var en hurtig, spontan beslutning. Nu går vi ind i sådan en lille slikbutik-kiosk for at kigge på ting. Hold da op. Det er lige mig og Emil, det her. Ej, brug det. Det koster 7 fucking... Det kan passe. Nu har vi købt sådan en Pop-Tart med lemon. Meget spændende. Og Emil har købt, en Twinkie. Selvfølgelig har han købt det. Ah, det er godt. Det er fucking lækkert. Nu skal vi ind og have en is, fordi at vi er ikke sådan sultne, men vi vil gerne have en lækkert, så vi skal ind og have en sorbet. Vi tror, det smager godt herinde. Han er lækkert. Nu har vi fået en lille is. Jeg har valgt med citron, hembær og chokolade. Det er sådan en god blanding. Jeg elsker hembær og citron. Det er sådan min yndlingsis i sorbet. Vi er nu kørt til Ballen. Ballen Malhammer. Benalmadena. Benalmadena, og nu skal vi... Vi har fået anbefalet en restaurant at spise på af en af dine venner. Ja. Der bor hernede. Og det er altså den her Hannah Montana restaurant. Ej. Det ligner bare noget for... Nej, det ligner noget for Hannah Montana, den her restaurant. Det er så vildt hyggeligt. Så der skal vi ind nu. Vi vil have spist i Marbella. Ja. På noget, der hedder Nørsø, men, men hvad skete der? Så da vi ankom, så var ret mange mennesker. Så var det så, fordi de var i gang med at optage en stor serie. En spansk tv-serie? Ja. På den, selve den restaurant, så det er altså en god restaurant. Det er jo lige, nu er den jo lukket. Ja, nu er den lukket. Det er jo højvitalt. Så nu snøjes vi med den her, hvad hedder den? Den hedder Trostadero. Ej, hvor hyggeligt. Det ser bare lidt lækkert. Thank you. Thank you, ikke? Wow, der er mange kender der. Det er i dag næste dag, og når vi er ned ad trappen, så I kan se underetagen, som I ikke så i går. Og ja, det ser jeg bare sådan her. Inden jeg lige viser det, så er det en ny dag. I går der kom vi hjem fra vores lille tog, vi havde kørt rundt en masse af dagen. Der tog vi egentlig bare hjem og var alle sammen mega trætte. Der var mega overskud og sådan noget, så vi valgte at sætte os ned i den her sofa og lave nogle popcorn og sådan noget, så vi
en film, og vi har set noget fodbold og sådan noget. Og så bestilte vi nogle pizzaer og hyggede om aftenen, og så kom drengenes ven i går aftes klokken 1. Så han var lige overhenne i lufthavnen, og så er han kommet her i dag. Og ja, jeg har arbejdet hele morgenen, det har været lidt hektisk. Så sådan, men jeg er heldigvis færdig nu, så nu kan jeg nyde ferien. Og i dag er det desværre også ret overskyet mega noget. Men vi må få det bedste ud af det alligevel, så nu vil jeg lige vise jer rundt på underetagen og udenfor, tænker jeg. Så her, der er bare en lille sofa, hvor vi så har siddet og hygget her i går. Og så herinde er der et badeværelse. Og så er der de andre to sværelse herinde. Ja, det ser meget fint ud. Og så kan man altså gå udenfor. Vi har sådan en rigtig hyggelig lille gård. Og så går man så ned derovre til bilen. Og så er der bare mega mange pæne blomster og en vild pæn udsigt også. Og så har jeg skåret noget vandmelon her som morges. Og den smager sindssygt godt, den her vandmelon. Altså man kan godt mærke solen. Den er bare bag skyerne. Man kan godt se, at den skinner sådan en lille smule. Så skal der laves pina colada. Kæft, godt. Vi skal lidt af ham her. Det var nok lave et par omgange. Extra strong. Skal vi have noget Malibu i? Pina colada, det er den vigtigste ingrediens. Bare sådan halv-halv. Sådan godt fyldt op her, ikke? Og så noget andet der sjovt. Vi skal låget på. Klar. Det er sådan en ægge stik. Den er jo røvgod. God! Ej, den ser god ud. Den ser fucking god ud. Og så sig, hvad du synes. Om du en vodkant. Er den stærk? Nej. Du synes, den er stærk. Er den god? Ja, den er fint. Hvad fanden? Åh oh, nej, Opel. Fuck, er det koldt. Så er festdagen kommet. Ja. Altså, indtil mandag kan man en taxa på et tidspunkt. Så er der pina coladas. For alle pengene. Det er den bedste drink, man kan få. Ærligt, og det er det bare. Og det er seriøst Bacardi, Malibu og Anders Jule isterninger, ikke? Så er den der. Skal vi smage? Hvad giver du fra 1 til 10? 6. Ej. Jamen, der mangler jeg det. Skal du have en Malibu? Den er jo fucking god. Ja. Lidt af her. Nu skal der ikke drikke jeres. Lidt af her. Solen har valgt at komme frem for første gang. Woohoo! Kan I se det? Det skinner. Husk at tydeligt, at han brugte mig lige i hovedet. Det er Martin, han valgte lige at læse i går. Så brug den mand, så er det din tur. What? We make a Bangkok drink. I found a knife. A pizza cut knife. The very good knife. A couple apple flying. Drink. Oh, so drunk. Du skal med nogle bade. You are. Jeg er lige gang med el. He else the day can ever die. So you have to get Bacardi. Not more Bacardi. Before we serve, of course, salt and pepper. Perfect drink. Mmm. Hvad så, er den god? Fucking god. Ej, den er perfekt. Thank you.
mange timer senere. Vi har som sovet. Emil har sovet sådan 3 timer, tror jeg. Og klokken er blevet 5:30. Og nu kører vi en tur. Nu sammen med Emil. Så sidder vi i bilen, og nu kører vi. Hvor skal vi hen? McDonald's. Vi skal på McDonald's, fordi han er sulten. Nu skal vi musik på. Altså party. Og det er virkelig lortet vejr. Fuck, hvor det lortet vejr. Det er klasse. Tag mig til Malaga, ikke? Altså, da vi bestilte det her, stod det 30 grader fuld sol alle dage. Det er super. Det går nok, du. Det går sgu nok. En anderledes lille ferie. Regnvejrsferie. Vi er til Sevilla i morgen tidlig, så vi kører sådan kl. 8 eller sådan noget. Gør vi ikke? Jo. Og så skal vi aflevere bilen, og så er vi altså der de sidste dage. Hyggeligt. Og der står altså, at det bliver lidt bedre vejr. Så det er altså noget. McDonald's. McDonald's. Hvad vil du gerne have? Jamen altså, jeg vil gerne have en chicken salsa. Det tror jeg ikke, de har i Spanien. Det burde du da. Så det vi skal have. Det så er der madhår. Jeg har fået en sundae. Hvad er det så? Pommes. Burger. En barbecue. Burger. Pommes frites. Pommes frites? Er de gode pommes frites? Jeg skulle lige smage nugget. Nogle andre. Smager bare barbecue med stor nugget. Så er vi på vej ind til byen. Er I med deromme? Ja, man. Ja. Vi skal ind til Malaga og have mad, og så må vi se, hvad der ellers sker. Skal vi ikke have mad? Bare drinks. Ja. Så vi har en kæmpe taxa til 10 personer. 10 personer. Så har vi gang i første runde. Hvor mange runder tror du, der bliver i aften? Det er mit navn er Elie. Jeg hedder Olivia, og det er min første drink. Min første drink. Og det her, det er min drink. Første drink. Så behøver du heller ikke at vente, og hvis du bare siger, det er Fuck, det er stærkt.
Det er lige nu søndag i dag, tror jeg. Og ja, vi har skiftet hotel. Vi er kommet ned til Sevilla nu. Ja, vi har været her 2 dage, så nu vil jeg lige filme i dag. Vi skal bare, jeg ved ikke, hvad vi skal lave, men vi skal ud og lave noget. Og jeg har lige købt den her. Den er blevet delt med meget købt, synes jeg. Afsted! Er vi gået ned til byen, og vi skal finde noget mad. De andre to, de kommer her om lidt. De har lige været ude i handle og gået en lille tur. Så er jeg sammen med The Boys. Så vi skal finde noget mad nu. Det er lidt skyet i dag, men solen kommer lidt frem nogle gange, så det er sådan lidt stadig varmt. Hvad for noget mad vil du gerne have? McDonald's. Nej, det skal vi ikke have. Pizza lada. Ej, vi skal have pilpil. Ej, vi får pilpil hver dag. Til morgenmad, frokost og aftensmad. Prøv lige at google pilpil. Det er lækreste ret. Så der er billederne af det her. Det er sådan nogle rejer. I har set det på bloggen. Og vi bor lige tæt på katedralen. Vi bor lige der på gaden. Sådan et hyggeligt lille sted. Så her kan I så se katedralen. Drengene overkig på, man kan få morgenmad herovre. Det ser meget hyggeligt ud. Vi har ikke morgenmad. Nå. Klokken er 1. Det er stømt, vi spiser morgenmad klokken 1. Jeg vil bare så gerne sidde dig, siden af dig, Snoppen. Jeg gider overhovedet ikke at snakke med. Vi valgte at gå et andet sted hen igen, fordi det var røvdyr i forhold til sådan, de spanske priser. Så nu finder vi noget mere lokalt. Hvad med her? Det ser altså også meget hyggeligt ud. Der er ikke tid på det. Der er også det røde deroppe. Så har vi fået mad. Det ser meget interessant ud. Det er røvulækkert. Altså, det er nok en klamme forret, jeg har set i år. Det ser virkelig klamt ud. Altså sådan, hvad er det her? Og så flyver der fluer på den. Hvad er det for en kat, der ligger ovenpå sådan en orm eller sådan noget? Ligner modellerer mig også. Åh, hvor så ud. Og ægget. Så er det bare fucking klamt ud af æg der. Alt er ved det der er fucking ulækkert. Altså, hvad er det her? Alt det er bare kommet direkte ud af en dåse. Hvor det ser lige så dårligt ud. Det ser lige så rigtigt ud. Det ser til gengæld godt ud. Er det godt? Mm. Nu har vi så sat på en rooftop. Jeg sidder her i rigtig skyet vejr og spiller nogle mærkelige Sevilla-kort, som ikke er et rigtigt kortspiller. Der er godt humør her i dag. Det var hyggeligt. Ja, nu skal vi ind og have de her sjove jordbærstænger igen. Det ser vildt lækre ud. Hold da op. Ej, hvor hyggeligt. Vi er ude og prøve at tøje. Det er dagen efter. Og det er det vildt sejt, ikke? Så vi ikke er nice ud. Vi har fået shop. Kan du lade hår? Vi har købt nudler. Du har købt en klam pastatun. Klam? Pastatun? Det ser lidt næste ud. Plus dressing. 3 bedste ingredienser i verden. Så vi har købt mælkejuler, vi har købt proteinyoghurt, vi har købt... Du har købt den Nino drikkejoghurt. Sindssyg investering. Og tiramisu. Tiramisu. Og vand. Naturkilde. Jeg har købt meget tøj. Jeg har kun købt én ting. Emil har købt mange ting. Skal vi smage det? Det smager ikke noget. Mener du det? Mm. Der er ikke spændende op til et refill-stop. Der er altid ret mange, der spørger, hvor Emil han køber sit tøj henne. Er det det? Og han køber det jo. Altså, det er jo mig, der vælger det til ham, ikke? Jeg må lige starte for en ende. Dem der, det er fra Mango, ikke? Ah, kunne bare 150 kroner. Den denim, hvor der sker lidt på den anden side. Ah, Zara, whatever you call it. Fint skjorte, du har købt. Pull&Bear. Sommerskjorte. Danse til festivalskjorte. H&M er klasse. Det er sådan et mørkeblåt denim sæt. Begge to i Zara, den her. Jeg har købt sådan en denim-neddel i Mango. Så jeg købte sådan en denim-top, rigtig lysstemmende denim i Pull&Bear også. Og så har jeg købt sådan 3 basic-toppe fra Zara, sådan i 3 forskellige farver. Og et par denim-bukser, og sådan lidt forskelligt. Jeg har pakket, og Emil skal lige styre på sit shit herovre. Ja, kan du lige flytte fordi dig, så jeg kan pakke? Vi flyver i morgen, ikke også? Fuck off! Fuck shit off. I kan lige få lov til at se hytten. Herinde har mig og Emil badeværelse. Men så har vi ellers sådan en lille stue og noget køkken, det er vildt rodet. Så har vi sådan en hall.
Herude er det faktisk ret lyst og pænt, og så deroppe er der sådan en lille poolområde. Så er der to andre værelser også. Der er jo ligesom fem på ferie. Herinde er der et værelse og et toilet derinde. Og så har vi det her værelse. Og de her også toilet derinde. Så det er egentlig bare hytten. Vi er taget ud for at få en drink. Og jeg tror de andre kommer her senere, de lige ude på sko, tror jeg. Men vi sidder her, og det er mega hyggeligt sted. Så nu vil jeg gerne bestille noget til mig og Emil. Så god min. Yes! Thank you! Gracias. Ej, de ser... Skubber. Ej, hvor er du dum. Prøv lige at se en lækker passion drink her. Mit hår ser altså lidt mærkeligt, men jeg vil smage. Skål. Ej, dufter. Fisk. Den kan godt smage bare sådan en smoothie, passion smoothie. Den er virkelig god. Hvis jeg nogensinde er i Sevilla, ikke så den her strandbar. Den hedder Lonja Barranco. Ja. Hvis jeg nogensinde er i Sevilla, så kom på den her strandbar. Og så får der pina coladerne. Og deres drinks. Deres drinks er sindssygt gode, og det er mega hyggeligt sted. Og så sidder man lige ud til floden. Top dollar. Det ved jeg altså ikke, hvad det er. Nå jo. Kom nu, Mara. Nej, hvor fede, ikke? Hvor fede godt. Mm. Så har vi fået strawberry daiquiri. Den er ikke særlig god. Ad den dårlig. Nej, fint nok. Den er virkelig dårlig. Hold kæft, mand. Hvor fanden er I vokset op herinde? Det er snart okay. Den er virkelig. Skal du skide? Hvad skal jeg lide? Hey, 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 hey. Det klipper der selvfølgelig lige ud. Sådan, ikke sådan. Jeg skal på pølleren. Pasta. Hvad er skolen her? Det er spaghetti carbonara. Færdig, det gør noget. Ej, sorry. Spaghetti carbonara? Det er god, det var dig, der sagde, jeg skulle... Ja. Yes. Vil du have mit græs? Hold for den dessert frem. Ja. Tiramisu. Tiramisu.